Hey alle sammen, det er den mandige her, og velkommen til et helt sprit nyt afsnit af en ny serie. Måske bliver det en ny serie. Det må vi se på. I var jo helt tosset med Tasty Blue, og det viser sig, at udviklerne af Tasty Blue har jo lavet andre spil. De har blandt andet lavet det her Tasty Planet Back for Seconds. Det her er faktisk nummer 2 i rækken af Tasty Planet spil. Grunden til at tage den her, det er fordi, at den er nyere, så jeg tænker, at den måske er bedre lavet. Jeg ved det ikke. Men i hvert fald, hvis vi troede, vi kunne erobre verden i Tasty Blue, så må man sige, at Tasty Planet må jo om noget være sted, hvor det rent faktisk er muligt at gøre det. Men bare husk på, venner. Nu laver vi lige et afsnit Tasty Planet her. Og hvis det er noget, I bare synes er super nice, så husk at smadre den like-knap der. Fordi så ved jeg, at I har lyst til at se noget mere. Men nok snak. Lad os komme til sagerne. Der er godt nok nogle levels her. Det kan godt være, der er lige så mange som en anden, men det ser bare noget mere voldsomt ud det her, ikke? Så er der også bonus-levels derom. Men lad os bare starte med den første her. Hvad står der her? Let there be God. Okay. Vi prøver. Så står der her. Jeg har gjort det. Min tidsmaskine er komplet. Du er et geni, professor. Hey, hvad er det? Så står der. Og jeg forventede, at den her nanoteknologi, den ville et uheld ville lave den der. Okay. Og så skriver han, jeg kalder det grå blæverbasse. Den kan spise alt, der er mindre end den selv. Det er seriøst noget farligt stof, noget det her. Jeg burde nok gemme på en helt sikker lokation. Så skriver ham der, du ligner en sulten lille fyr. Her, tag noget slik. Så står og skriver ham professoren, vi er nødt til at være sikre på, at vi ikke giver den noget som helst at spise. Okay. Og han står bare der og får noget slik. Yeah. Okay. Vi kan bruge... Oh, se det, vi spiser bare... Nom. Oh, yummy. Oh yeah, baby. Oh, der var en frø. Lige nu, der er vi bare travlt med at spise slik. Blue candy spiser vi. Det er super nice. Det der, den er jo mega cool, den der lille læng. Jamen altså. Der kan I se, I skal passe på med de der... Hvis I lige har lyst til at lave en tidsmaskine, ikke? Så skal I passe rigtig meget på. Fordi så kan det være, at man kommer til at lave den her... En lille grå ting, som bare spiser alting. Det kunne så godt være, i stedet for... kom ud og rejse i en tidsmaskine, så blev man lige pludselig spist. Så galt kan det gå, ja. Så galt kan det gå. Nu spiser vi lige alt det her. Mmm, det smager dejligt. Amen. Prøv at se, hvor hyggeligt det, han har det ham her. Hvad skal vi kalde ham? Hvad ligner du for en? Har I nogen bud på, hvad sådan en her burde hedde? Whoppa! Den klarede vi på 46 sekunder. Vi fik ikke nogen stjerner. Okay, det var ikke så godt. Ingen stjerner her. Nej, okay. Nå, så prøver vi det næste. Der prøver vi her. Det. Åh nej, der er rotter. Der er rotter. Rotter. Pas på rotterne. Det er farligt. Vi skal passe sindssygt meget på de her rotter. Fordi jeg tror godt, de lige kunne tænke sådan en lille grå basse her. Så bare at spise løs og sige, nam. Det er lige noget for mig, det her. Vi kan også komme hen over papiret her. Og så siger vi, måske er verdens bedste til det her, men jeg gør virkelig, hvad jeg kan. Okay, jeg kan ikke spise frøen endnu. Så må jeg spise lidt mere. Gå væk! Rotte, gå væk! Dumme rotte. Vi kan spise de der. Ej, det er skidt godt. Og nu kan vi spise den her op. Lad os lige prøve at se, om vi kan komme derop. Den er bare gå for luffe, luffe. Og så kan vi også spise frøen. Men bro, der er simpelthen noget beroligende ved det her. Bare at... Det er jo lidt ligesom at gå på restaurant, og så gå på... Tag selv buffeten, ikke? Og så bare gå ned, og så bare spise løs, ikke? Lige præcis. Der bliver man jo også bare større og større, jo mere man spiser, ikke? Jeg skal da lige love for, i hvert fald, når jeg går på buffet, tag selv buffet, ikke? Så sørger jeg lige for at have et par løse bukser på, fordi jeg ved, at min mavesæk, den kommer lige til at udvide sig lidt, fordi så meget spiser jeg. Jeg skal jo have så meget for pengene som muligt. Og det er lidt det samme princip her, ikke? Den her, den spiser bare løs. Den siger, hvad gør I, når I tager på... når I kommer på tage selv buffet, går I så også bare mok? Skal I også lige have på løse bukser på? Sådan. Det er en god rot, den der. Det er lige præcis den rot, jeg kan lide. Den smager lidt af bacon. Lige præcis. Bacon. Det er lige det, vi kan lide. Bacon er altid godt. Yummy. Yummy. Lige præcis. Bacon er bare lækker smækker. Napper lige en frø her. En rotte. Yeah. Sådan. Hvad med her? Der er en rotte mere. Den tager vi også lige. Den ser rigtig lækker ud, den der. Nu bliver vi... Jeg kan godt lide, at vi skifter farve. Whoopa! Jeg tror heller ikke, vi fik nogen stjerner denne gang. Nej, virker ikke sådan.
Vi skal klare 1,25 for bare for bronze på den her nye en. Jamen, det må jeg lige prøve. Men som sagt, hvad gør I, når I går og tager til på tag-selv-buffeten? Går I så også bare amok, eller skal I også lige smide bæltet, når I går i gang med at spise? Eller gør I ligesom mig og tager taktiske buffetbukser på? Jeg har buffetbukser. Åh, gå nu væk. Gå væk. Er det en misser? Er det en kat? Jeg tror, det er en kat. Ja, fordi jeg ved jo, at jeg skal spise meget, når jeg skal buffet. Så er jeg jo nødt til at være taktisk, ikke? Jeg skal jo have så meget mad med hjem i mauset som muligt, så derfor så er jeg nødt til at have min buffetbukser på. Er der andre, der tænker sådan, eller er det kun mig, der er helt ude at skide her? Fordi den her yum-yum-ting, og nu kommer til at kalde den yum-yum, fordi den lyder ligesom yum-yum. Du skal ikke spise mine rotter. Det er mine rotter. Det er ikke dine rotter. Du kan fange dine egne rotter. Gå væk. Det er min. Ouch. Bare vent, jeg spiser dig. Spiser den kat der. Jeg spiser katten. Det kan jeg love jer for. Og lige det der kamera. Mikroskop var det. Vi spiser mikroskopet. Og man kan ikke spise den der nu Gameboy'en der. Mikroskopet kan vi spise. Det er jo også meget godt. Der spiser vi et oscilloskop, tror jeg det var. Jeg ved ikke lige helt præcis, hvad det er for noget. Jeg er ikke sådan super science i, hvad det angår. Skal vi se. Ja, et oscilloskop. Jeg ved ikke helt, hvad det gør. Men jeg vil i hvert fald spise det. Der spiser vi noget papir. Vi spiser alt deres research her. Så kan du bare lade være med at slå på mig. Vi spiser en kat. Det er fantastisk. Kom her, Misa. Kom. Whoopa. Tror vi fik bronze der. Okay, det er okay. Ja, der fik vi point der. Ja, det er også okay. Det er også fint nok. Vi prøver lige en bane mere. Det gør vi altså. Lad os se her. That time machine sure looks tasty. If you get big enough, maybe you'll be able to eat it. Tror jeg, hvis vi spiser tidsmaskinen, er vi så rent faktisk kan komme til en ny tidsalder? Det ville være cool, hvis vi kunne komme til at spise dinosaurer eller sådan noget. Ej, det ville være mega nice, hvis vi kunne det. Men nu skynder man lige at spise det her slik, fordi ham her, hvad skal vi kalde ham? Jeg kalder ham Salte Svend. Det er Salte Svend, det er Salte Svend er sulten. Grunden til, at jeg kalder ham Salte Svend, det er, fordi han minder mig lidt om sådan en sort dukke-agtig ting, jeg har stående på min reol. Når man trykker på den, så siger den, oh yeah baby, oh yeah, sådan et eller andet. Sådan siger den. Og den er han kaldt Salte Svend af en eller anden mærkværdig årsag. Den her minder mig lidt om den. Også fra, at den ikke taler lige så, den er ikke lige så mørk stemme, men den minder mig lidt om Salte Svend, så vi kalder den Salte Svend. Kan vi spise det der? Så er det dejligt med en rotte her. Lige om lidt, så spiser jeg deres oscilloskoper, mikroskoper, researcher og hele muligheden. Det kan jeg lige love jer for. Fordi at Salte Svend, han er slat af med sulten. Dejlig rotte. Det var ikke længe før, vi kan spise deres research og deres kamera. Nej, kamera, deres mikroskoper osv. Det kan jeg lige love jer for. Nu er vi ude. Vi røg ned ad bordet. Det her, det er sgu da et virkelig dårligt laboratorie. Der render rotter rundt over det hele. Og hvem har brug for så mange mikroskoper stående på gulvet, og deres research ligger over det hele? Jamen altså, de beder bare, at man kommer og spiser det. Det gør de da. Yummy. Ja, lige præcis, det er yummy. Altså, er det bare mig eller de her videnskabsmænd helt ude at skide? Er de ikke det? Det tror jeg altså, det er. Man lader ikke bare katte rende rundt sammen med rotter og oscilloskoper og mikroskoper og en tidsmaskine, den der, tror jeg. Det gør man da ikke. Det er da dårlig videnskabsmandsstil, ikke? Det synes jeg, der er. Altså, der må man lige... Hvis jeg var videnskabsmand, ikke? Så ville jeg måske ikke lade så meget ligge og flyde. Jeg ville måske sørge for lige at få en rottebekæmper ud. I stedet for bare at købe en masse katte og håbe på, at den kunne klare det. Men det er selvfølgelig bare mig. Det skal jeg ikke blande mig i. De videnskabsmænd her har lavet en tidsmaskine, og det har jeg ikke. Derfor må de så vide mere end mig. Nu spiser vi den her. Hoppa! Nej. Står der her. Den har spist tidsmaskinen, og så siger det puff. Hvor blev han af? Der står, at kronotonpartiklerne i hans maskine må have forårsaget en temporal forskydning. Så siger han, hvad? Så skriver han, blævermos, eller Salte Svend, han er gået tilbage i tiden. Her står der, meanwhile i mellemtiden, 65 millioner år tidligere. Så er vi åbenbart kommet tilbage, 65 millioner år tilbage. Vi fik rent faktisk et point der, eller vi fik en bronze, tror jeg det var. Vi kan næppe have fået mere end det. Var det ikke en bronze? Jeg tror, det var en bronze. Det ligner en bronze i hvert fald. Men vi prøver da bare lige en bane mere. Det skal da ikke være det, der afhænger os for lige at komme lidt videre her. Lad os prøve at se her.
Så spiser vi nogle sten. Mmm, okay. Saltesvend kan godt lide sten. Så ved vi det. Hvis I lige har lyst til at invitere saltesvend hjem på middag, så kunne man måske lige give ham et par sten. Hvis man kunne tænke sig det. Gå nu væk, biler. Og en edderkop. Okay. Nu kan vi spise de her myrer. Jeg kalder dem myrer. Der står det en agit. Jeg ved ikke helt, hvad en agit er. Men jeg synes altså, det ligner en myre. Og det kalder jeg det altså. En afit står der. Afitter. Og der er en snegl. Kæmpe snegl. Og det er lidt bedre med det her spil, fordi jeg kan bedre se teksten på skærmen. Det står meget nemmere end på Tasty Blue. Lige nu er vi 4,3 mm. Det er godt nok ikke meget. Gå væk. Der står, jeg kan spise jer. Hvad er det, jeg kan spise? Nå, så spiser jeg de her i stedet for. De er sikkert også rigtig gode. Men de her er fitter. Mmm, yummy. Fitter, det er simpelthen... der var godt en stor myre, den der. Så fitter, det må være mini-myre. Jeg ved det ikke. Jeg gætter bare. Vi spiser den der. Lad os lige se, hvad det var for en. Der er nogle flere af dem herovre. Vi skal lige se, hvad det hedder for nogle. De her. Termitter. Vi spiser termitter. Mmm, termitter, det er guffeluffeluffeluffeluffeluffeluffeluffel. Vi kan ikke spise de der nu. Det var ikke længe, så kan... vi er helt nede, og der er laver, og jeg ved ikke hvad. Vi skal lige med den myre der, så spiser vi nogle flere termitter. Der er nogle lidt større sten herovre. Sneglemand, kunne du ikke gå væk? Det er min sten. Yum. Saltesvend er helt... Hvad er det? En sommerfugl? Der er en sommerfugl. Vi spiste en myre. Spiste en myre. Det er mine myre, venner. Det er mine. Kan jeg ikke snart spise en snart? Jeg kan ikke spise snegl endnu. Nej. Der er en sommerfugl mere. Var det vildt. Lige nu er vi 1,3 cm. Det er godt nok ikke meget. Men det er også... Var det et blad, jeg spiste der? Jeg tror, det var et lille blad, jeg lige pludselig spiste der. Ouch. Jeg kan godt lide, at den siger ouch. Bare vi støder ind i dem. Der er sten herovre. Mmm, sten. Og myre. Myre. Det er en delikat spise, åbenbart. Og det er de her snegle slatter nede med os. Er der egentlig nogen af jer derude, der er nogen, som har spist snegle? Jeg har aldrig fået snegle, tror jeg. Kun kanelsnegl, men det er jo så ikke rigtig snegl, kan man sige. Men kanelsnegl smager godt. Det gør det. Så meget kan jeg sige. Det kan jeg godt lide. God kanelsnegl, det er ikke at kimse af. Det smager dejligt. Har I nogensinde fået rigtig snegl derude? Det kan jeg godt tænke mig at vide. Er jeg gået glip af noget? Ikke at jeg bevidst har undgået det, men det har bare aldrig budt sig en lejlighed, hvor jeg har tænkt. Lad mig sige sådan, jeg har aldrig budt sig en lejlighed, hvor jeg ligefrem er blevet tilbudt. Kunne du tænke dig en dejlig snegl med ristet løg og remo? Det er der aldrig nogen, der har tilbudt mig. Slet ikke, faktisk. Så nu bliver vi større. Spiser vi de laver der. Men altså, er der nogen af jer, der har tilbudt hjerte, så lige sådan en snegl med remo og ristet løg. Jeg kan godt høre, der er en skildpadde. Jeg kan godt høre, at jeg overhovedet ikke har nogen anelse om, hvordan man spiser snegl, ikke? Fordi at jeg siger, at der skal bare remo og ristet løg på. Jeg har svært ved at forestille mig, at det er sådan, man serverer dem. Men ikke desto mindre, så er det sådan, jeg ligefrem vil vælge at sælge den. Ja. Jeg kunne ikke lige forestille, at vi kommer ind på Gordon Ramsays 3-stjernede Michelin-stjerne, og så siger søde Gordon, som selvfølgelig ikke serverer selv, men han siger jo, hvad el? Skulle du ikke lige have et stykke med snegl? Og så hiver han lige remouladen og ristetløg frem, ikke? Det tror jeg også nok. Det er Michelin-stjernerne, der vil noget, du. Det er fantastisk. Ej, lad nu være. Jeg kan sgu da godt lige knide mig op af en skildpadde, uden det behøver at gøre ondt. Altså, må jeg da lige slappe af. Ej, en rotte? Det kan sgu ikke være en rotte. En rotte er altså ikke så stor. Det må være noget andet. Jeg glæder mig til at spise dig, ven, for at finde ud af, hvad det er for en. Ouch. Kan vi ikke snart spise den der? Jeg synes da snart, vi kunne spise de der sommerfugle der. Yum. Du skal ikke spise min mad. Det er min mad. Nu kan spise sommerfugle. Nogle af sommerfuglen i hvert fald. Så det skal man ikke holde sig tilbage for. En god sommerfugl i ny og næ. Det gør man lige... Så er man sund og rask. Lige en sommerfugl eller to. Så har man det godt, tror jeg. Saltesvend ser ud til at have det godt. Spiser vi den der? Det var en simulestes... Det ved jeg sgu ikke, hvad for noget. Vi kalder det en forvokset rotte. Ja, det kunne egentlig godt være en rotte. Så er det bare en meget, meget lille skildpadde. Ja, vi kalder... Wuppa! Vi fik ikke nogen stjerner. Så god var jeg ikke. Jeg var ikke så god. Nej. Jeg synes ellers, jeg gjorde det godt. Det gjorde jeg. Lige nu. 2 baner med stjerner. Og 3 uden. Det er måske ikke de bedste odds, kan man sige. Men jeg synes, jeg gjorde det godt. Ej, der er skeletter og det hele. Er der ikke noget, vi kan spise her? Ej, kom nu med noget mad til saltesvend. Nå, vi spiser knoglerne til at starte med. Okay. Så ved vi det, hvis I så ikke lige har noget mad, og I lige har et skelet ude i baghaven, eller sådan et eller andet, så kan man også godt invitere saltesvend hjem på et stykke med skelet, åbenbart. Ja, det ved jeg
sgu ikke. Jeg ved ikke, det er lidt galt med ham, Salte Svend der. Han kan lige nogle mærkelige ting i hvert fald. Det kan han. Sådan, så spiser vi. Yummy. Okay. Man kan også bare give den hundens kødben måske. Det kan også være, at det er sådan noget, vi er ude i her. I hvert fald så bliver der guffet løs her. Det virker til at være med stor velbehag, at Salte Svend han spiser de ting her. Sådan, så kan vi spise det større ben her. Og du kan spise nogle af de der også. Nej, det kan vi ikke. Men den der kan vi spise. Hvad med de her? Amen. Og så lige en sten til jer, lige at krydre det lidt med. Ja, sådan en god gang bensuppe her, og så lige krydre det lidt med nogle sten. Det er altså ikke at kimse af. Det tror jeg ikke. Ikke, hvis vi spørger Salte Svend i hvert fald. Det virker som om, at han nyder det. Han nyder det fulde drag. Det gør han. Det er de mest mærkelige ting, jeg spiser. Han er 14,3 cm lige nu. Han er ikke sådan voldsomt stor, så det er nogle forholdsvis små skeletter, de her, må man sige. Hvad er det mærkeligste, I nogensinde har spist? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Det kunne jeg virkelig godt tænke mig at vide. Jeg ved godt, at jeg har spurgt om mange ting, men det her spil, ikke? Det får virkelig spørgelysten frem i, ikke? Jom. Så. Hvis jeg skulle tænke mig, hvad er det mærkeligste, jeg har spist egentlig? Det ved jeg sgu ikke engang. Hvad er mærkeligt at spise? Lad os se engang. Så må man jo tænke sig lidt om, hvad kunne være, hvad karakteriserer som mærkeligt at spise? Eller måske ikke mærkeligt, men måske sådan lidt mere specielt at spise. Det kunne man for eksempel også sige. Det ved jeg godt nok ikke. Det er ikke fordi, jeg bare går og hiver mærkelige ting ind. Jeg spiser ikke så specielt faktisk. Det gør jeg ikke. Hvad kunne det være? Det ved jeg godt nok ikke. Lige nu der kan jeg slet ikke lige komme på noget. Det er jo ikke så godt, når jeg sidder og spørger jer noget. Og nu er vi over en meter her. Hold da om. Men en meter, det er... Nej, det er ikke over en meter. Det er 100 cm, der er en meter. Det er klokken. Jeg vil 60, den skifter til en. Det var sådan, jeg lige kom til. Men vi er 43 cm. Det kan godt se ud som, når vi når 1 meter her. Så ser det ud som om, at vi måske klarer banen. Det kunne godt se sådan ud. Kom så her. Hoppa! Tæt på i hvert fald. Tæt på. Jeg synes, vi gjorde, at knaldhammerne godt forsøg egentlig. Knaldhammerne godt forsøg faktisk. Det må man sige. Sådan. Nu prøver vi lige den her. Det ser ud til, at det er en rigtig god bane, den her. Den kan jeg godt lide. Der er nogen, der er lidt lavere, lidt fluer og så videre. Det kan vi godt lide. Det er sjovt, at i de her baner, ikke, så bliver vi mindre. Gav det ikke mere mening, hvis vi blev større? Eller vi beholdt den størrelse, vi havde, når vi begyndte et nyt level? Det er måske bare mig. Er det ikke mærkeligt? Det ville da give mere mening. Vil det ikke? Det synes jeg i hvert fald, det ville. Så kan det godt være, det er mig, der tager fuldstændig møghamrende fejl her. Men det er bare mig. Altså, før var vi jo næsten en meter, og nu er vi ligefrem 5 cm igen. Det er ikke sådan ligefrem sådan super logisk, vel? Hvorfor jeg lige pludselig skulle blive mindre? Altså, bare fordi man skifter bane, så kan man ikke blive mindre. Men på den anden side, hvis vi ikke bliver mindre, så vil vi meget hurtigt nå til et stadie, hvor vi kunne spise universet, tænker jeg. Eller altid ikke i hvert fald. Gå nu væk, skildpadde. Det er mig, der spiser. Det er min buffet. Det er Salte Svends buffet. Det er ikke din. Ikke? Stor rotte. ja. Sådan. Nam. Hvad er det? Det er en hund med horn. Det siger vi. Ej, lad da være med at jage mig. Jeg har da ikke gjort jer noget. Jeg spiser bare andre ting. Jeg spiser ikke jer. Ikke nu i hvert fald. Så lad da være med det der. Kan vi ikke spise? Gildbæden, kan vi ikke spise nu? Ej, lad da være. De skal da ikke slå på mig. Åndssvage dyr. Åndssvage dyr, siger jeg bare. Ja, ouch. Det gør der nas. Sådan. Spiser vi lidt mere af det her? Hold op. Hvad er det for nogen, de der? Nogle frække nogen i hvert fald, vil jeg sige. Du måske godt lige lade mig være engang, synes jeg. Jeg har ikke gjort jer noget. Kigger måske lidt sulten på jer, men altså. Jeg kan jo ikke spise jer endnu. Så lad det være. Jeg angriber i hinanden i stedet for. Nu skal jeg lige ned og have nogle skildpadder. Jeg ved, der var mange skildpadder hernede. Sådan. Skildpadder. Namme. God skildpaddersuppe. Eller, i det her tilfælde er det jo så ro skildpadder, kan man sige. Det er nogle sjove dyr, der står rundt omkring her. Det er. Der står Amgamfus, hedder den her sådan skildpadde, vi spiser. Det er ikke ligefrem, fordi jeg kender den type skildpadde der. Jeg ikke er ikke sådan meget velbevandret i dyr, må jeg sige. Med de specielle navne der. Det er altså ikke. Det må jeg jo nok erkende. Der er det ikke lige der. Ikke lige der, mine spidskompetencer ligger. Men det kan være, det kommer til det. Lige nu er vi 68 cm. Hold da op.
kæmpe satan, hva? Der spiste vi en Bambi Raptor. Og det var en raptor, vi spiste. Cool. Kom her. Så spiser vi en trodon. Jeg ved ikke lige, hvad trodon er for noget, men jeg har spist en trodon i hvert fald. Det er nok det mest mærkelige, jeg har set, vi spiste. Det er en trodon. Okay. Oh, ja. Kom her. Guffeluffeluff. Nu kan vi spise den der. Flere trodoner. Kan vi ikke starte at spise noget? Nogle af de store nogle. Kan vi ikke spise den der? Nej, kan vi ikke. Der er en ankylosaurus, den der. Den kender vi fra Ark. Den kender vi. Det er en ankylosaurus. Det er stensikker. Der kommer en... Jeg fristes jo til at sige T-Rex, men kan det virkelig passe, at den... Den er der. Og det der, det kunne måske være en langhals. Kunne godt ligne en, kunne det ikke? Den er altså ikke så stor, men... Ja, ja. Skal jo starte et sted. Jeg synes, vi gør det godt. Vi er 1,7 meter lige nu. Der er en trike. Nice. Lad os se her. Vi skal lige have Bambi Raptor her. Nu var det ikke længe før, vi kan spise... Der spiste vi en nok et eller andet. Jeg kan ikke lige se, hvad det er for noget. Jeg kan godt se, hvad der står, men jeg kan sgu ikke... Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Det er noget mærkeligt noget. Vi spiste en Stegosaurus før. Cool. Ja, okay. Jeg venter lige på, at vi skal have ankyen der. Det bliver så desserten, tror jeg. Nam. Der spiste vi en navro blablabla. En navro blablabla. Jeg siger det kun, fordi jeg ikke er nogen ens om, hvordan man siger det. En noctronyconus. Hvad er det så en? Om det er, jeg ved ikke, om det er rigtigt udtalt. Det er i hvert fald et bud. Sådan. Vi har spist det, jeg kalder en trike i hvert fald. Der, der spiste vi... spiste løs. Lad den ligge der. Vi spiste løs. Vi gjorde det godt. Vi var rigtig dygtige. Jeg vil runde den første episode af her og sige tusind tak, fordi I så med. Og husk nu, hvis I kunne tænke jer se mere af det her, smid et kæmpestort fedt like. Der ved jeg ligesom, at vi ser noget mere, og det er rigtig dejligt at vide. Yeah, baby. Ellers, selvfølgelig, de sædvanlige ord, nød i afsnittet, se mere, like, kunne ikke lide det, dislike. Ellers må jeg have det rigtig dejligt til næste gang. Hej.